Hvad skal jeg mere tegne? Ja, hvad kunne det være? Du mener to? Ja. Hvad med månen? Eller stjernerne? Yes. Sæt sådan en stjerne. Ja, skulle det sagtens være. Hvad skal jeg mere gøre? En måne. En måne. Mennesker. En snegl. Ja, det var højende. Men, hvorfor kan jeg den? Fyrmærkeri, en snegl, en sommer. Nej, en stjerne, måne, sol. Har I en god idé til, hvad man skal tegne til det sidste? Det kan jeg godt tegne.